har anden klasse. Og så fik vi jo at vide, at vi snart må ses, så måske lidt nemmere, når vi kan arbejde i klassen og hjælpe hinanden. Så det glæder jeg mig til. Men indtil videre, så skal jeg lige nå at lave nogle sider her i den her uge, hvor I så skal fortsætte på side 34 og 35. Der er sådan set ikke så meget at sige om det andet, end at I skal bare være opmærksomme på hvad hedder det, den her liste herude. Fordi det er der de fleste, I kan få svar eller hjælp til svar herude. For eksempel, når I skal kigge på de tre billetter her, så skal I kigge under, hvad koster en voksenbillet. Den kostede 95, og tre billetter, det er 3 gange 95, og så videre, ikke? Og barnepigen, der står der ikke nogen på listen her, men det står hernede, at barnepigen får 50 kroner. Så det skal I også være opmærksom på. Ellers hvis I læser godt, stille og roligt, så ved I, hvad I skal svare. Når I er helt færdigt med den her side her, så skal I regne ud, hvad familien med far, mor, Magnus og Axel skal betale alt i alt. Også for barnepigen, der står nemlig der. Barnepigen skulle have 50 kroner i timen, og hun var det i 3 timer. Så skal I skrive det, hvor meget hun skal have. Undskyld. På den næste side igen, kig efter, hvad det blev bedt om. Hvis det er slik, så går du tilbage til slik der. Det koster 20 kroner. Og så skal du selvfølgelig gange 20 med 2. Hernede, så skal I sådan set, læse igen til sidst, hvad det står. Og så skal I så gøre det lidt omvendt. Det står, at 2 børn har brugt 63 kroner. Så kigger du på listen herud, og så kigger du på, hvad måned det er, de har købt, siden den gav 63 kroner. Så lægger du nogle tal sammen, så finder du ud af, hvad det er, de har betalt for, siden de skal give 63 og 93 og 260. Det er bare med at prøve sig frem, og så se, hvilken pris der passer sammen. Og god fornøjelse med det, og rigtig god dag.